Lindholm Bokseklub Kasper Rugenborg. Som møder i rødt hjørne jagtgeledet Randers Bokseklub. Randers Bokser Motionsklub. Og kampen er sat til 4 omgange af 2 minutter. Kampen bokses i supersværvægt, hvor vægtgrænsen, sådan set er uendelig bare, den skal bare være over 91 kilo. Kom så, Bjarke!
jakkeledet i rødt hjørne har 19 kampe. Come on.
vi har resultatet af denne kamp i supersværvægt med dommerstemmerne 5-0. Vinder Kasper Fruensgaard Lindholm.